Med det her forsøg, der vil vi vise, hvor hurtigt is smelter. Til forsøget, der skal vi bruge salt, 3 glas og 60 gram isterninger. Så bare blive ved med at fylde, og så bare... Og vi putter samme vægt af isterninger ned i de 3 forskellige glas. I det første er der 30 gram salt, i det andet er der 5 gram salt, og i det sidste er der ikke noget salt. Og så det vi gør, det er, at vi har puttet dem ned i her. 20 gram isterninger i hver, som vi også har skrevet. Og langsomt der kan vi se, at iset det begynder at smelte. Og efter 20 minutter, der er isterningerne i det første glas smeltet, og vi kan se, at salt altså har en indvirkning på, hvor hurtigt is smelter. Da de 2 andre glas, der var iset ikke smeltet endnu. Og isen den kan symbolisere indlandsisen på Grønland, og vi kan se, hvor hurtigt den vil smelte i saltvand frem for på landjorden.